lige det skud med noget lavere ord, men lad os lige få gulvet med musikken en smule. Jeg håber, I hygger jer indtil videre. Lad os give en stor hånd til herr Leo Adolf, som utrættelig har underholdt jer alle sammen igen. Stor hånd til Leo. Sådan der, og som om det ikke skulle være nok, at I hørt på Leo i 3 timer, så vil jeg selvfølgelig lægge ud med et af Leos, synes jeg, glansnummer. Et nummer, som er kommet til at betyde en hel del for mig. Det gjorde det allerede, da han udgav pladen i år 2000. En plade, der hedder Små Ting. Hænger ved, tror jeg, eller sådan et eller andet. Det er nummer, der hedder Mit Livs Uretfærdighed. Det lyder sådan her. Tak skal I have. Stor hånd til herre Leo